Skyder bare. Skyd! Sådan. Jeg ser lige, om jeg kan give den anden. Arbejde ud og hente. Jeg giver den lige et skud, den der. Sådan der. Nå, ja, men bare løb ud og hente enderne. Skide godt, så fik du pibeænder. Nej, simpelthen. Nå, hvad siger du? Nej, det gjorde vi ikke. Nej, jeg tror det er dig. Tag den levende først. Ja, den til venstre skal lige dreje nakken. Og du skyder før mig på den første. Jamen det var en ny art. Du hiver en lokker med ind. Prøv lige at se den bramgås der, Jannik. Prøv at se bramgåsen. Den er syg, tror jeg. Der var ind og baner. Ja. Brug fuglens vægt, hvis du står op og holder sådan her i stedet for. Ja. Så er det lige kunsten, at man ikke river hovedet af den jo. Men du skal kunne mærke, det siger knæk i nakkeskindet. Hvis du så slipper, så skulle den jo hænge ned med hovedet nu. Altså sådan, ja, det ser rigtigt ud. Det er bare så man ikke har en, der ligger og spræller rundt nede i bunden af prammen lige pludselig. Den bliver ved, den der bramgås der. Jo. Men dem der smider du bare ind i stævnen. Ja, så. Se, nu kommer den på skudhold igen. Nu lander den. Nej. Ja. Hvad siger du? Ja, selvfølgelig. Så åbner jeg en sodavand. Ja, men de kommer også helt perfekt jo.
Jeg var i tvivl om du havde set den. Okay, ja, men det var helt perfekt. Hvad siger du? Ja. Jeg lover at holde øje med, at jeg tænkte lige om lidt, så begynder den at snurre rundt, fordi den var sgu lidt halvtam. Det kunne godt være sådan en, der var forvirret og syg. Og... Mm. Mm. Jamen, så kan jeg også holde lettet op, så er der leveret lidt jo. Ja. Jamen det, du skal simpelthen ikke undervurdere. Jeg vil jo så gerne præsentere jagtformen. Ja, jeg var solgt allerede, altså YouTube har jo solgt mig lidt til den, ikke? Mm. Men prøv at lægge mærke til, nogle gange, når vi hører de der bramgæs der, så kommer der sådan nogle enkelte kald fra grågæs også. Det er bramgæs. Ja. Det er bramgæs dem, der kommer med det der lyder som hunde. Jeg tror, det er bramgæs dem der. Ja, det er svært at identificere forskel på bramgæs og... Men dem, der kommer med det der, wow, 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 det er bramgæsene. Det sværeste for mig, det er lidt senere på sæsonen, når der er mange bliskæs. For så kan der godt komme sådan en flok bramgæs, og de kan vælte rundt om hovedet på en og lande i lokkerne og alt muligt. Og så lige pludselig, så er der en af dem, der siger anderledes. Så er der et par bliskæs, der flyver sammen med dem. Det redder de nogle gange livet på, at de gemmer sig med noget, vi ikke må skyde på. Men det der var perfekt indfløj af enerne. Altså det er jo sådan, det skulle være. Ja, det var helt lå lige til jo. Mm. Jeg var super skyde faktisk på en side. Ja. Mm. Men det er også rart med nogen, der kan skyde siddende. Det er altså ikke alle, når de er ude første gang, der kan ramme, når de sidder ned. Det kunne godt være rigtig gæs. Nu! Og vi fik en hver, tror jeg. Din skal lige have et skud. Sådan. Det kan jeg godt nå at fange. Kan det? Ej, giv den et skud med, hvis du kan. Der var den. Jeg prøver. Ellers løsne prammen. Løsne prammen og sejl ud.
fik Jannik sin første kokkehus. Fedt. Hvad siger du? Ja. Så er julegården reddet. Tillykke. Mange tak. Prøv det første 2 stykker vildt, der lander. Nye arter, jeg ikke har skudt før. Ja. Fantastisk flot. Jeg er nødt til at sige det. Der er altså strandjagt, og så er der alt det andet. Ja. Sådan er det bare. Det er jo fantastisk. Altså, virkelig fantastisk. Ja. Det er rigeligt med skud. Hvad? Det er rigeligt med skud. Ja, men du gør det helt perfekt, fordi jeg holder mig jo til den med højre. Ja. Ikke? Og så gemmer jeg anden skud, til du har. Fordi du får den der i første skud, og så prøver du på den anden også. Og så prøver jeg også lige på den sidste, men det tror jeg er ren bane. Hvis man først går ned, så er man videre for den næste. Ja, jeg har gjort det samme. Og i det her lys betyder det heller ikke en skid. Men det er fedt. Det er jeg glad for. Ja, det er jeg glad for. Så skal der kigges på skydepram på nettet. Hvad siger du? Ja. Jeg pisser lige nu. Jeg er oppe at stå. Det kan også godt komme med på film, når man pisser. Det er jo en del af showet jo. Ej, det er fedt det der. Jamen så er alt jo en bonus herfra. Jamen det er jeg glad for. Og så er Google Earth er jo din ven i forhold til det der med at finde nogle lavvandede områder. Og så er helt klart anbefalingen om at tage ud i dagslys de første par gange. Lær bundforholdene at kende, så der ikke pludselig er et eller andet sted, hvor du tager. Hvis nu jeg var ude at løbe efter den der så pludselig bliver 3 meter dybde, ikke? Ja. Jeg ved jo, jeg kan løbe 500 meter ud her eller sådan noget. Ja. Ja. Ja da. Fordi. Ja. Ja, der ryger jo en strandjæger en gang imellem. Heldigvis er der langt imellem. Og jamen jeg plejer at sige, at der er masser af tåbelige måder, man kan komme herfra på, men man kan godt gøre noget for at fjerne nogle af dem. Nej, eksempelvis når vi er på motorbådsjagt i morgen. Jeg skal jo ikke findes med flydedragten nede om knæene og åben gylp. Altså. Ja, det tænker jeg da. Ligger du for langt tilbage med... Ja, det kan godt være, du kan komme lidt længere. Jo, gør det bare. Så lige 2 sekunder. Så er det bare sådan der. Sådan der. Det er meget godt. Der kommer lidt skråt derovre fra.
Det er ikke helt ved siden af i dag. Men det var det da.